Sebastians mor? Ja. Hej. Hej. Jamen, vi synes faktisk, at nu har Sebastian jo været her i 2 måneder, og vi synes faktisk, det går rigtig dårligt. Det halter med Sebastians brug, og han leger faktisk næsten ikke med de andre børn overhovedet. Ryks! Det er over det der. Jeg har løst den her tidsmaskine, så nu spoler vi lige tilbage, så det kan blive lidt bedre. Og værsgo. Sebastians mor? Ja. Hej. Hvordan går det? Det går fint. Nå, okay. Hvordan går det med Sebastian her? Det går også stille og roligt. Nu har han jo været her i 2 måneder, og Ja. vi synes faktisk, at vi kunne godt tænke os at tage en samtale med dig og eventuelt Sebastians far. Et tidligere møde eventuelt. Det kan vi godt. Ja, vi kunne godt tænke os at drøfte om, hvordan det går her i institutionen. Ja, vi kan lige få ud af noget tid. Ja. Og stop. Se, det var meget bedre.